står en tro på havet. Ja, det gør han. Han kan godt gå igennem. Poul og Jytte sad og drak kaffe, da der pludselig lød et højt bump. Hvad? De tog sig ikke af det, for de hørte tit en masse larm nede fra gaden. Det er prisen for at bo i storbyen, sagde Poul altid. Den næste morgen, da Poul kom ud på altanen, fik han øje på en fugl, der sad og sov. Hvad er der sket? Jeg er helt svimmel. Jeg må være fløjet ind i ruden. Har du brækket noget? Nej, det tror jeg ikke. Jeg er sådan lidt øm i hele kroppen. Vil du med ind og lige komme til hægterne? Nej, jeg sidder bare lige og sunder mig. Så tager jeg afsted igen. Okay. Ved du hvad? Tag lige og spørg, om den ikke vil ind og have en kop kaffe. Der er frisk kaffe. Kommer du ikke ind og får en kop og en smøg? Fuglen vidste ikke rigtigt, men endte med at gå med ind. Det kan jo ikke skade. Nej vel. Inde i stuen fik fuglen en kop kaffe og kiggede sig lidt omkring. Ej, der er virkelig flot her. Ja, sådan kan vi lide det, sagde Poul og bød en smøg. Fuglen havde aldrig prøvet at ryge før og tog forsigtigt et hiv. Ej, hvis vi rigtig skal hygge os, så skal vi altså også se fjernsyn. Ja, det skal vi. Nu skal du se. Fuglen blev helt overrasket over alle de farver og lyde, som et tv kan lave. Ja, der er ikke sparet på noget, sagde Poul. Ved frokosttid satte de sig til bords. Poul og Jytte var virkelig sultne og spurgte, om fuglen ikke ville spise med. Jeg skal ikke have noget, men jeg kan da godt lige sidde og kigge. Det ser fremmed ud, alt det her. Jeg er jo mest vant til fuglefrø, skal I tænke på. Nej, ved du hvad, nu laver jeg en til dig. Du skal da prøve noget nyt, ellers ved du ikke, om du kan lide det. Her, prøv sådan en med asier. Når først man har fået det, kan man næsten ikke gå tilbage. Fuglen vil ikke være uhøflig og tog en bid. Og så kunne den godt smage, at det faktisk var virkelig lækkert. Sydamerika det hele. Kan du ikke lige vise, hvor du var på vej hen? Det kan jeg da sagtens. Fuglen pegede på et lille land ved Elfenbenskysten. Her holder vi sommerferie hvert år. Hvorfor holder I ikke bare sommerferie i Danmark? Det gjorde vi også til at starte med. Men vi blev simpelthen trætte af vejret. Det skifter jo hele tiden. Det er derfor, vi er her indenfor. Her kan vi selv styre temperaturen, og det regner i hvert fald ikke. Ved I hvad? I har det godt. Om morgenen, da Poul kom ind i stuen, sad fuglen foran tv'et. Jeg har set tv hele natten, men I har ikke flere cigaretter. Jamen, så må vi købe nogle flere, sagde Poul. Og gik hen til altanen for at få sin daglige dosis frisk luft. Luk døren! Det er koldt! Jeg får helt gåsehud. Det er ellers en smuk dag udenfor. Hvad med kaffe? Skal vi ikke snart have kaffe? Poul nikkede. Gå ud og sætter noget over nu. Under frokosten spurgte Jytte, om de ikke havde lyst til at gå en lille tur i det gode vejr. Det lyder godt, nikkede Poul. Men fuglen var ikke så begejstret. Nej, jeg tror, jeg er bedst at sidde lidt indenfor. Men gå I bare. Det er helt... Da Poul og Jytte kom tilbage fra den dejlige gåtur, sad fuglen og var meget fornøjet. Jeg har fundet ud af, at man kan gøre alting på én gang. Spise, ryge, drikke, se tv. Det var da dejligt.
Men der er nu også helt skønt ude i naturen. Det var dengang. Sikke du fælder. Jeg tilpasser mig nye forhold. Herinde er det jo sommeråret rundt, så hvad skal jeg med alle de fjer? Jytte sagde ikke noget, men kiggede på sin hånd, der havde fået en lille smule farve. Hun tænkte, at hun måske var ved at tilpasse sig naturen. Ja, det var godt. Jytte og Poul var blevet rigtig glade for at gå ture, og en dag havde de endda taget blomster med hjem fra naturen. Det er fint. Ja, men de skygger altså for tv'et. Nå. Jytte prøvede at dufte til blomsterne, men der var alt for røget i stuen. Det var det sjovt. Jeg synes, de plejer at lugte nogle gange. En aften, da de skulle se tv, var Poul og Jytte underligt tavse. De havde slet ikke lyst til kaffe og smøger. Jeg savner naturen. Og Poul sagde endda, at han savnede naturen. Skal vi ikke se et rejseprogram om alt det, der sker dernede sydpå? Men fuglen var lige midt i en spændende udsendelse. Og mødte den østtyske sværindustri. Jeg se. Poul spurgte, om han ikke lige skulle hente globussen, så kunne fuglen vise dem alle de fantastiske steder, den havde været. Det er over det hele. Det kan man ikke vise. Det skal bare opleves. Så tror jeg bare, vi går i seng. Ja. Kommer du, lille mor? Ja, nu må jeg til det. Fuglen sad hele natten fordybet i sine tanker og glemte helt at se tv. De er skøre, de to. Hvorfor nyder de ikke bare det, de har her? Tidlig om morgenen lød der vingeslag på altandøren. Udenfor flaksede en gruppe fugle fra dens flok. Her er du. Vi har let efter dig. Skal du ikke med til de varme lande? Nej, jeg har det for godt her. Nej, jeg har det for godt her. Du skal da med. Jeg ved ikke rigtigt. Det ligger jo til din natur. Måske har jeg bare ændret min natur. Men pludselig stoppede den op, for den havde fået en vidunderlig idé. Kan I gøre mig en lille tjeneste? Da Poul og Jytte stod op, så de til deres store overraskelse to pakkede kufferter. I skal da ud og rejse. I skal til de varme lande. Uden forventede fugleflokken, som havde lovet at flyve Jytte og Poul ned til Afrika. Jytte og Poul var meget benovede, men også lidt beklemte ved situationen. For hvad med lejligheden og alting? Bare rolig. Den skal jeg nok passe på. Du er altså en god fugl. Og I er to gode mennesker, sagde fuglen. Det er helt fantastisk. Det kan jo være, at vi aldrig kommer tilbage. Det kan jo godt være, at vi aldrig kommer tilbage igen. Så håber jeg bare, jeg får set jer i tv en dag. Tror du, de kan bære os to? Ja da. De løfter i flok. Sådan er fugle. Så lettede flokken med Jytte og Poul, og fuglen stod tilbage og vinkede farvel. Så gik den ind i stuen og tændte for tv'et, mens den fik en kop kaffe og en smøg. Det var nogle gange sådan, den bedst kunne lide det, sagde den ved sig selv.